Velkommen til en ny episode med Mandejournalen. I denne episode der testkører vi Renault Talisman. En bil, som vi har lånt af VIA Biler Amager, som specialiserer sig i Dacia, Ford og Renault. Vi glæder os til at komme i gang med at testkøre den, både på det indre og ydre. Det bliver også fedt. Lad os gå i gang. Let's do it. Nio, fortæl mig lidt om, hvad du synes om bilen. Ja, nu har vi jo haft den et par dage. Jeg vil bare sige 3 ting, tror jeg. Design, komfort og rummelighed. Nu er jeg far, så Det kender du altid. det er en lækker stationcar. Ja. Den. Jeg er jo vant til lidt andre biler normalt. Det har jo været de hurtige. Men jeg synes, den her, den rammer sgu både det hurtige og komforten, den ligger altså ret fedt. Altså ligesom mine gamle biler, som har været lidt sportsagtige. Så den her, der er jo også sportsudstyr og det hele i den. Ja, så den rammer nogle fede punkter, synes jeg. Den giver en fed bilsjæl. Ja. Jamen, skal vi ikke prøve at fokusere lidt på interiørdesign, og så taler vi om bilens ydre design bagefter? Okay? Ja, lad os gøre det. Renault Talisman har nogle skarpe opdateringer. Lad mig sige det på den måde. Det er nøglen. Det er, at man egentlig bare kan have den i lommen, og så start-stop. Køre den på der. Så det er sådan en ny feature, som er med på de nyere modeller af Renault. Men en ting, som de har lagt meget vægt på, komfort i bilen, fedt sportsrat, lamper, men ikke kun heroppe foran, de har dem altså også rundt omkring i resten af cockpittet, kan man sige. Den her model, som vi sidder i her, det er en automatgear, og som man kan se, en super lækker, smuk design. Den har også nogle features, som USB, og ikke nok med, at mange biler kun kører med en, men her, der har man faktisk 2 USB plus en AUX indgang. Så man kan faktisk begge to lade med USB, eller connecte begge telefoner til sit mediesystem her. Den har også et lille brille-etui-rum her. Så har den usual cup holder her. Den har selvfølgelig også et ekstra handskerum hernede, som man kan putte ting i. Det er sådan det basale plads, der er, udover selvfølgelig handskerum. Men hvis vi prøver at starte den en gang, så bilens nøgle behøver jo ikke være nogen steder, så starter vi. Nogle af de specs, som de har valgt at fokusere på her, det er fartkontrol, blandt andet. Nu kommer jeg ikke til at ramse det hele op, fordi der er rimelig mange ting, men fartkontrol er en af dem. De har det, som hedder nedblendelig backspejl, Pure Vision forlygte. Og så har vi jo så den her mulighed for at kunne indstille bilens tilstand, komforttilstand, eller om det er sport, neutral, om du vil være økonomisk kørevenlig, eller indstille den efter din personlige egen mening. Og det gør man så ved at styre den her vej igennem. Det der er fedt ved de her ting, det er, når jeg for eksempel går ind og trykker på sport, så begynder ryglænet at tilpasse sig, og man kan faktisk trække gearne ud, når man trykker på speederen, og den sparker virkelig afsted. Og når man går ind og indstiller sig på komfort, hvis du kigger hengang, så trykker jeg så på komfort, og så kan man så se på medieskærmen, at tingene ændrer sig. Farverne i hele panelet ændrer sig, både her i panelet og alle knapper. Og ryglænet begynder at justere sig i forhold til mit posture. Og bilens, når man så kører i den, så kan man også, man kan bare mærke det. Det er ret fedt. Det er sådan lige nogle af dem, men lad os prøve at kigge på det mekaniske, som Simon vil fortælle lidt om. Hurtige motorspecs som Renault Talisman her. Det er en 1,6 DCI på 130 heste. Den kører 22,7 på literen, og det er en automatgear. Bilen lægger sig
så lækkert på vejen. Du opdager slet ikke, at for eksempel nu kører vi 100 km i timen. Det opdager man slet ikke, at man har så meget fart på. Rattet spænder sig, når man sætter fartet op, så kan man mærke, at rattet bliver hårdt. Og så sidder man bare ekstremt godt i den her bil. Og den ligger på vejen. Det er min næste bil. Bilens udvendige design er efter min mening ekstremt chic, elegant. Meget diplomatisk designet, synes jeg. Der er nogle super skarpe, fine linjer, og aerodynamikken i bilen er ekstremt lækker i forhold til høj fart. Det er sådan, de har formået at designe det rigtig godt, hvilket også gør, at den ligger så rigtig godt. En anden feature, som den også har, det er sidespejlene. De fortæller dig, når du overhaler andre, om hvornår du kan trække ud eller trække ind. Der er nogle indbyggede sensorer rundt omkring i bilen, som gør, at den så kan sense andre biler fra en vis radius. Så det formindsker jo impact, skader og sådan noget, hvilket er rigtig fedt. En anden ting er, de har fokuseret på deres LED Pure Vision forlygter. Super lækker. Hvis vi prøver at kigge på fælgerne en gang, så kommer den her model i en stor 17-tommer fælge. Og så har jeg sådan en ting, som jeg er personligt ret vild med. Det er bagenden. Der har vi altså nogle rigtig flotte, lækre lygter. Lygterne synes jeg er ekstremt flot designet. Det er min personlige mening. Jeg er så også helt vild med udstødning. Talisman er Renaults svar på eksklusive biler. Det er en bil, som meget nemt hamler sig op med Passat, Audi, Mercedes. Flot bil.